Hej, arbejder du inden for social-, sundheds- eller rehabiliteringsområdet? Så skal du høre om CareWare 2017. CareWare er en årlig konference om velfærdsteknologi, der afholdes i Aarhus. I 2017 foregår CareWare-konferencen den 4. og 5. april på 4 forskellige lokationer i Aarhus. CareWare-konferencen henvender sig til fagfolk og til beslutningstagere inden for det social- og sundhedsfaglige område i hele Danmark. Og hvert år kommer der deltagere fra en række af landets kommuner, regioner, forsknings- og uddannelsesinstitutioner, ligesom der også hvert år kommer besøgende fra flere af de øvrige nordiske lande. Faktisk forventes det, at der kommer et sted mellem 350 til 400 deltagere. Der er en særlig forklaring på, at CareWare 2017 foregår 4 forskellige steder på samme tid. For hvert af de 4 steder har nemlig fokus på et særligt tema. De 400 deltagere deles altså op i 4 grupper, fordelt på disse temaer. På Vikærgården er der fokus på rehabilitering og sundhed. På Marselisborg-centret er der fokus på aktivitet og træning. Ved Ingeniør AU på Katrinebjerg er der fokus på fællesskab og kommunikation. Og på Doc 1 er der fokus på frihed, omsorg og tryghed. Du kan finde programmerne for de 4 fokusområder på carewareweb.dk. For hvert tema er der lagt særlig meget energi i virksomhedspræsentationsrunderne. Grupper af 10 personer besøger man 4 virksomheder i en pågældende virksomhedsgruppe efter en fast plan. En virksomhed får 10 minutter til at præsentere sit produkt, så klapper guiden i hænderne, hæver flaget, og gruppen samler sig og går videre til næste virksomhed. Kl. 11.10 klapper alle guider i hænderne, og de 10 grupper samles hver for sig og rokerer videre til en anden præsentationsrunde. Og det er blot et eksempel på den omhu, der er lagt for dagen. Hvert sted kommer der kl. 8.30 100 fagfolk og får udleveret navneskilt og drikker kaffe og spiser rundstykker. Kl. 9 samles de til en velkomst og 2 faglige oplæg. Kl. 10 bliver de råbt op med navn og samles i grupper på 10 med hver sin guide. Kl. 11.10 er der endnu en virksomhedsrunde, og kl. 12.15 er der frokost. Kl. 13 samles alle grupperne og går til deres 3. og 4. virksomhedspræsentation. CareWare-konferencen byder også på et aftenarrangement den 4. april fra kl. 18 til 22 for deltagere, virksomheder og arrangører. Her uddeles CareWare-borgerprisen. Den 5. april er der mulighed for at besøge et nyt fokusområde. Programmet er ens de 2 dage. Eneste forskel er, at der kun er middag den første dag. Lyder det som noget for dig? Gå ind og tilmeld dig på carewareweb.dk. Vi ses til CareWare 2017 den 4. og 5. april.